bare det fedeste. Home office, det gjorde det super svært. På grund af corona har været det vigtigste år i mit liv. Sidste år var vi OPO-praktikanter i Stuttgart ved Mercedes-Benz AG. Hvor mange af jer har en fast plan for, hvad I skal efter 3.G? Det spørgsmål, det stillede vi os selv, da vi gik i gymnasiet. Og for mig, så jeg en mulighed ved OPO for at komme til at lære tysk, for at komme til at lære noget mere omkring forretningslivet på den almindelige hverdag på et kontor. Og samtidig så få muligheden for at lære meget mere om Tyskland og lære det tyske sprog at kende. Hos Mercedes-Benz, der arbejdede vi i nogle sindssygt fede omgivelser i et sprit nybygget kontor. Desværre så var det her den almene hverdag meget udfordret af corona, som der stadigvæk var bøvl med i Tyskland sidste år. Og det vil sige, at langt størstedelen af året tilbragte vi i home office. De første par måneder havde vi lidt udfordringer med at få nok arbejdsopgaver og rent faktisk blive en del af teamet. Men så småt fik man mere og mere ansvar og fik nogle federe og federe arbejdsopgaver. Og til sidst endte det faktisk med, at man var blevet en værdsat del af teamet. Og jeg havde rollen som business expert, hvor at jeg agerede ledet mellem vores softwareudviklere og slutbrugerne. Mange af de opgaver, jeg lavede hjemmefra, var organisatoriske, men samtidig fik jeg også mulighed for at hjælpe med contentproduktion til intern brug, hvor vi lavede billeder og videoer om forskellige temaer, såsom det at lave sin elbil. Og her der havde jeg et altafgørende ansvar i redigeringen for at sørge for, at de her projekter blev en succes. Og samtidig arbejdede jeg jo for Mercedes-Benz, så der var der også plads til en køretur eller to. Sindssygt fedt. Corona, det havde selvfølgelig en stor indflydelse på, hvordan vores år det udfoldede sig. Og det var selvfølgelig svært, og vi kunne ikke rigtig mødes med vores kollegaer og blive en del af virksomheden og afdelingen af vores teams før nogle af de sidste par måneder. Og det gjorde det ret svært, men det gjorde samtidig også, at vi havde en meget mere fleksibel fritid, så vi kunne lave en masse fede ting i vores fritid sammen med de andre PIO-praktikanter, som var nede i Stuttgart. Og vi tog blandt andet på weekendture til Frankfurt eller München, og de sidste par måneder lavede vi også en masse fede vandreture i den smukke natur, som ligger rundt omkring Stuttgart. Før jeg tog afsted, havde jeg aldrig nogensinde på nuværende tidspunkt regnet med, at mit tyske sprog ville blive så godt, som det er. Og samtidig så lærer man bare uvurderligt meget af at stå på egen ben og ret hurtigt finde ud af, at sådan noget som toiletpapir, det køber ikke sig selv. Derudover så har jeg lært, at der virkelig aldrig nogensinde er noget, som er så skidt, at det ikke er godt for noget. Selvom corona det gav os nogle store udfordringer, så gav det os også tid til at kunne bruge mere tid på at udvikle vores virksomheder og udvikle os på nogle helt andre måder, end vi måske lige havde forventet. På trods af alle udfordringerne, eller måske mere på grund af alle udfordringerne, vil jeg på det kraftigste anbefale alle, der har mod på det, og samtidig har mulighed for det, at tage et OPO-år. Det er en kæmpe oplevelse. Jeg hedder Frederik. Jeg hedder Alexander, og jeg var OPO-praktikant i Stuttgart.